Hej, jeg hedder Tine Jensen, og jeg er først og fremmest beboer her på Østerbro. Og vi befinder os nede på Jernbanestien, som er nyrenoveret. Jeg er også billedkunstlærer ved Sankt Knuds Gymnasium, og det er sådan, at mine billedkunstelever de har indvilget i til deres eksamensprojekt at lave noget udsmykning herned til stien. Det skal selvfølgelig være noget, der går lidt i et med det her, vi har hernede i forvejen, altså graffiti-miljøet hernede, så vi har arbejdet med noget street art. Så de plader, som vi står og arbejder på nu, skal blive til en selfie-væg. Og den skal så op hernede, og planen er, at det er nogle kendte odenseanere, som vi har lavet noget street art af. Og det selvfølgelig har vi den oplagte med H.C. Andersen, men der er også Mø med, og vores Niaki, altså nogen, der er født her i Odense. Og resten, det må vi jo se. Lidt en overraskelse, hvem der så er på.